tak. Jeg vil hellere spare mine penge. Du skal måske giftes. Nej, ikke sådan der. Jeg sparer penge sammen til en god. Vi er jo ikke alle født lige heldige. Oh, det var nok til os, hva? Vi skal have hjerte. Det skal være det der. Tak. Værsgo. Værsgo. Her har du mit hjerte. Sød pige. Ja, det er dig. Der er en datter. Plet. Pas nu på. Ja, tre plet. Bravo. Ja, skal vi have hele æsken? Nej, men de må selv vælge. Værsgo, Karl. Jeg tager den største. Det er en kæske. Ja, det er dit udstyr. Og dit blik har en strålende glans, og vi vugger i takt til musikken, så er livet som en dans. Skal du have en bid? Au, Pia! Au! Skal vi to tage en sving op? Nej, ellers tak. Kom nu, Vera. Åh, Karl, lad mig være. Vil du slippe mig, siger jeg. Åh, lad være. Slip hende så. Pas dig selv. Tak, Martin. Det var helt andet. Det er i orden.